facaden skal holdes. Ingen skal sige, om Georg Madsen han er gået ned med flaget. Skal vi slet ikke have nogle af de gode hummer i år, hva'? De smykker var mine, Geo. Jeg vil have dem tilbage. Jamen, det kan du ikke få, Therese, for det, jeg har stampet den. Hvor går Amanda hen, når hun går sin lange tur? Stranden, klitterne. Han er så distræt for tiden. Hvad er det, du foretager dig? Er du bange for, at jeg skal blive forført af en ældre mand? Hallo? Hvorfor har han ikke noget tøj på? Jeg ved ikke, om jeg skal sige. Badehotellet. Ny sæson mandag den 28. december.